Who says I've been singing? Kunne jeg aldrig drømme om. I am a what? No, I can't do it. Smil, så vi kan tage det billede. Oliver? Som far altid sagde, jeg så undskyld. Jeg er bare to. Du skal tage den med herind, eller? Nej, bare et glas. Bare et glas. Var Anja? Men far, Anja er dum, undskyld, nu kommer på det hjem. Jeg er bare to. Bare to vandre. Det var godt. Det var godt for mine fødder. Det var nok for mine. Så fik vi et bad. Hold op, var det sure. Må vi dem? Skal vi prøve? Mere? Det er lidt meget lytte på. Jeg har 4 hele